Mit navn er Christian Mouritsen. Jeg er 21 år gammel, og jeg kommer fra Vestjylland, en lidt mindre by, der hedder Sorø. Lige nu, den sidste måneds tid, og halvanden måned faktisk, der har min hverdag bestået af arbejde og træning. Min forberedelse til udtagelsen har selvfølgelig bestået af ufattelig meget træning i forhold til spring, især som dreng, og så også med de forud filmede og viste udtagelsessekvenser. Og så har drengene også den fede del af det, at vi skal lave en rekvisit og lave en koreografi med det. Og det har også fyldt meget mine tanker om, hvad det skal være, hvordan det skal udføres, hvad min rekvisit præcis skal være. Så det er min forberedelse gået meget på. Men det er helt sikkert, at spring har fyldt rigtig meget for mig. Også i anledning af, at jeg havde et godt ophold i Japan, inden jeg kom hjem efter nytår. Så min spring har fyldt rigtig meget for, at de skulle være helt klar. Kommende weekend med udtagelsen, det er i hvert fald en weekend, jeg har set rigtig meget frem til. Hvad jeg forventer mig af den er, at det er en god weekend, hvor man møder en masse, man ikke har set i længere tid, og man får mulighed for at lave gymnastik sammen. Men det er klart, at der vil altid være det der pres fra hinanden, og fra en selv også, især for mit vedkommende. Weekenden er også bare for mig det, jeg skal bruge, eller det er meget vigtigt for mig i den forstand, at det er min vej ind til verdensholdet. Fordi verdensholdet er noget, som jeg altid har set op til. Det er noget, som mange altid har set op til, men det har i hvert fald også givet mig den mulighed for, at jeg ser også verdensholdet som en port til, når jeg kommer hjem, hvis jeg kunne komme med på holdet. Det er også en port til, når man kommer hjem og får noget mere erfaring, komme ud og undervise noget mere og bruge noget af de erfaringer, som man får sig på sådan en lang turné. Det er i hvert fald det, jeg vil lægge rigtig meget vægt på at få ud af det.